Hallo YouTube. Halløj! Vi spiller ind på en server, og jeg har en ven, der hedder Markus, og hvor er Markus hen? Der var jeg. Jeg er lige her. Okay, kom. Så går vi ud. Jeg prøver lige at gå i home og se, hvad der sker der. Ja. Nu ser vi, om vi skal flygte, eller om det er blevet claimet. Nej, jeg kommer ned i det end. Det er sgu bare skønt. Skal vi ikke bare bruge hernede? Jo. Så TP. TP'er lige. Men... Jeg fik ikke noget mad med. Jeg fandt ens hoved. Ej, hvad sejt. Nice. Prøv at læse, hvad der står på det. Okay. Henjas 14 hoved. Okay. Det vil jeg tage på. Nej, giv mig det. Hello. Hello. Du har et griseansigt. Det ved jeg godt. Prøv du at tage det på. What? Ja, et griseansigt. Oh my god, what? Nå. Vi har fundet et griseansigt. Lad. Okay, lad os mine noget, nettersten. Prøv lige at se her. Prøv at hugge det. Hello. Prøv at hugge det. What is your name? No, it's Henjas head. Hello, what is your name? Okay. Men ja, vi går bare i gang med at lige så stille og nakke alt, der er lige nu. Og jeg spørger sikkert, hvor vi har fået jern og dia tools. Det er noget af det, man starter med, så ja, når man er ny. Og nogle gange, så får man det bare. Jamen, prøv lige 2 sekunder. Jeg slår lige mus til. Det bliver rigtig ondt ud af her. Og jeg står lidt AFK. Heller lidt med at komme ud. Derude. Fuck dig. Nu må man ikke se på YouTube, det er rigtigt, ja. Jeg er en gris. Men ja, vi skal... Du får det hele til at bakke op fuldstændig, mand. Hvorfor?